det sidste har jeg gjort lidt ved huset herhjemme, og det er en lille video om, hvad der er sket. Her kan man se panelerne, de har fået en lidt anden farve, og generelt er der bare blevet meget lysere og lækre i entréen. Spisestuen har nu fået det sidste finish, som lige var at få højtalerne op at hænge. I køkkenet er der blevet malet, og der er også kommet et komfur ind. Udover det så har vi også nu fået højtaler derude. Det er jo bare lækkert. Pulterummet blev der jo malet og sat nye reoler op, og nu har vi simpelthen fået proppet alt det gear og grej og ræber og ekstra jakker og snowboard og golfsæt og det hele. Det har vi fået proppet derinde nu. Og nu er der faktisk orden i det, så man kan finde noget derinde. Men der hvor der er sket den største forskel, det er nok inde i stuen, hvor vi fik de bordeauxrøde stjerner fra hjørnerne og den bordeauxrøde væg væk. Fik sat en lille reol op derinde, og så har vi fået hængt projektoren op i loftet.